Kan du også se, at de her spil... Ja, det er skåret. Ja, det har jeg allerede. Hvad står der? Warband. Warband. Miniatures tabletop game. Wait, what? Vil I købe et brætspil i det? Ulala. Det vil jeg da gerne gøre på et tidspunkt. Så er der musik selvfølgelig. Ja, spændende, så er det gift os. Okay, det var her, vi kom til. Vi har intet at købe, men vi har lidt mad. Vi har mappet. Heroes. Hvad for nogle heroes har vi? Vi skal tjekke det jo. Der var en af dem, der var smule, så nu har vi en hele her. Ja, det ser fint ud. Ja, ja, ja. Bliver han bare, han er stadig level 1. Jamen, ham får vi op så. Og vi har ham her stadig også. Ja, så må de ud og lave nogle kills, så. Ja, det må de ud og kille nogle dreads. Har vi to, der kan promote os eller hvad? Vi har to, der kan promote os. Det er det, der er irriterende. Vi har intet at promote dem med. Ja, så går vi jo nu på TV nogen, så kan vi gøre det. Ja, det er ikke det, der er mit problem. Problem er, at der er sket meget. Jeg ser ud til, ikke bliver bedre. Moral. Jeg forstår ikke, hvorfor moral... Oh, hvad så har vi her? You hear a shout of echo on the wind. A standard Varl greeting. A caravan of Varl are heading your direction. Probably a few hundred in total. You meet them halfway. Nice! Efter så, flere, så ryger der selvfølgelig nogle rationer. Åh, er det rigtigt? Det er ham her! Ja, det er, you must be Vognir. Ja. Men det, dog, jeg tænker lidt, Varl, de brøler til hinanden? Mm. Interessant. Was Vognir didn't make it. You're serious? It's getting grim out the here, but didn't expect that. Damn, dem er sokkerne på hornene. Yeah, yeah, anyway, you're flying the shield banner. What's happening? Isn't Ulfa in charge there? I'm Fasold. Ulfa's still in shield. In Schlitt? Schlitt, yeah. In case he needs to be, he sent me to meet Vognir. Well, you... Mm, that's a little grin, man. Yeah. We've seen nothing happening in Slit yet. What do you mean? No dredge. They never came through Slit. They're all pouring out of Richhorn. We only just found out about it. Så det er sjovt lige nu. De her dredge opfører sig rimelig strategisk lige. De har undgået, hvad jeg forstod, de største strong places. Ja, de snakker jo som sidste gang. Ja, så jeg, og de raider. Så jeg tror, de prøver lige nu at gøre den, du ved, hvad hedder han nu, ham der? The Columbus? Nej, hvad hedder han nu, ham der? Ja, hvad fanden var det? Ham der, folk troede var lille og har sin hånd inde på sin brystkasse. Hvad hedder han nu? Napoleon. Napoleon-strategien. Også det, der sker mod Hitlers mænd, er, at nogen går ud og brænder og tager dem, altså, så de bliver mum, fordi jeg tror ikke, Dredsen har brug for at spise, faktisk. Det tror jeg ikke. Altså, der må være et eller andet. One group went that way, we came here. Richhorn, the fort on the bay. That place has been abandoned for hundreds of years. Det kunne godt være, de er der, så. Ja, det det. Så det der slag skal være. Yeah, maybe that's why they're there. But all accounts, it looks like another damned invasion. Lunin forces his way into the conversation. Yes. Okay. Det er jo lige ham der, ham skal vi holde lidt øje med. Jeg tror stadig ikke, det er ham, der har dræbt Vagnir. Jeg tror det. The person jeg mistænker lige nu er ham der med øksen. Og bookreader, the bookreader, ham der med øksen. Tror du det? Wait a godless minute. Det jeg mener er... A human one-to-one woman belt er tydeligvis en unfair advantage. Fordi, altså det må jeg forstå, hvordan Varhus er kæmpestore, lever lang tid, så de har masser af wisdom. Og ikke noget med det, de er pisse stærke. Jeg tænker også, hvis han har været med til det, så har de været flere. Nemlig. Han kunne gøre det alene. Han kunne ikke gøre det alene. Så det kunne godt være, pointen er, hvis han havde... Nej, jeg tror ikke heksen. Jamen heksen og ham, hans bærer. Jeg tror ikke heksen. Jeg tror, han har været med i det, ja. Fordi han er human. Humans ser til at være mange af, fordi jeg kan forstå, at de er så mange, der har været. Humans laver så mere den der strategi of betrayal, fordi det minder også, at mennesker, de elsker betrayal. Så hvad jeg tænker lige nu... Jeg tror, ham med øksen gjorde det. Det er simpelthen slag i baghovedet jo på den plade inde. Og så får du det vel til at ligne dredge, fordi dredge synes ikke ud til at bruge skarpe våben. Faktisk. Det er simpelthen til at bruge blunt våben. Det går. Jeg ved ikke lige, hvad vil han få ud af det? Ja, det tænker jeg også. Hvad vil han få ud af at starte en krig mellem hvad? Han er jo ikke engang, jamen, han er kun arving til tronen. Ja, ja, er kongen ikke engang død endnu. Med mindre. Careful now.
You be careful. What did you start? You think men don't remember history? The long banner hangs in Aberang. The second great war nearly screwed us all. What do we do this time? Who the fan is this? Fan. Altså, it's nobody. To take him and go to Grofheim. We'll meet you later. Tre, shut your mouth, Lurien, or I'll smash your face in. Skal man sige nobody? Nah. Jo, det er til. Virkelig? Jamen, ellers så skal... Det er fordi, hvis vi laver toren, ikke? Take him and go to Grofheim. Så kommer vi op og slås med ham. Så kommer vi op og slås med ham, ikke? Hvor jeg tænker, så skal han lige have holde hans kæft, eller så skal vi bare ignorere ham. Nobody, siger vi der. No one to worry about anyway. Lutin's head swirls in your direction, eyes wide. He seems uncertain whether to be insulted or threatened. What orders did Ulfa give you, Fasolt? I'm supposed to offer any support you need. Oh, they got that. Mm. I've got 330 Vaal behind me, and Ulfa wants to know what's happening at Richhorn. What's your plan? Vi skal til Richhorn. Skal vi ikke det? Yeah. We're going to Richhorn. You're coming. We're going to Richhorn. You take Lutin and go to Grofheim. Forget Richhorn. We need to go to Grofheim. We go to Richhorn. Skal vi ikke det? I have my Vaal fall in line. Yours to command, Hakon. Okay, så fint. Vi skulle lige 320 om i. Yeah. Are you insane? He just said an army of threats are pouring out of that fort. Go on to Grofheim then, Prince. Having your blood on my hands would be worse than doing nothing. That shuts Lutin up for a moment. You can see the battle raging in his head. He looks desperate for safety, but he didn't expect to flee like a coward. He expected you to come along. He glances at his men. We're already this far. If this is the Vaal doing, I know of it, and so will my father. Besides, you need my help and my fighters. If I go, so do Yrsa and Bersing. Lutin's unexpected flip-flop catches you like a swift kick to the shins. Mogur can't contain a chuckle. Ha! The prince has courage. Altså, lidt, I'd rather you were safe from Lutin too. Do whatever you like, Lutin. Knock him out and send him away. Ja, jeg synes, der's to on. Paint me the villain, Hakon. What do I care? I'm sick of you being the only one to do as he pleases in the Alliance. These are Vaal lands. We're facing an army of Dredge. How much experience do you have in these matters? True, mankind has never provoked them into a war. You're going in for a third. It's taunting the Dredge into genocide, a game of your kind. It's walk away, lay the prince flat and send him off to Grofheim. Hvis spillet vil virkelig gerne have os til at slå ham ud! You curse and threaten pandemonium. The prince has chosen to be no responsibility of yours. If Lutin stays, so do Fasolt's warriors. They join the caravan. Nu har vi plus 330 Vaal-procent. Nu har vi næsten 1000 hvert det her. Vi har 1000 faktisk. Det er ikke helt ringe. Vi har 1000 i alt. Vi har 961. Åh! Det er ikke helt galt. Moral dwindles. The hike approaches the Godstone in Murder. You recall how most Godstones were built on hills overlooking other Godstones so that travelers could follow them and find their way between cities. It does nothing to ease your pain. Dredge! Shouts Moga near the front of the caravan. Suddenly, black rocks are whizzing past your head. What the hell is this? You shout. Moga shakes his head. A stone slams into the shield of a nearby Vaal, exploding in a flash of light and razor sharp fragments. Oh. Get behind the shield banger, shouts Moga as you approach for a fight. Dredge line the battlefield, weapon drawn. A fight seems inevitable. You take a quick count. There must be. Der er 783 Vaal. Vi er flere. Ja. Ja, og vi har 184 fighters. Men hvor gode er menneskekæmper egentlig? Jamen, de har faktisk været okay, hvis vi line op, ikke? At vi har et par mennesker, ikke? Ja. Er det ikke... Ja, det er, hvad de siger. Even from here, you can see nervous glances amid the enemy's ranks. This looks like a good chance to press your advantage. Så siger den charge. Jeg skal ikke tage den.
ja, rush into battle, ikke? Nej, det bliver for meget risikeret. De kan står, you consider taking your trusted allies and leading the charge, battering down the enemy. It will throw you into the thick of battle, where fighting is most dangerous, but a strong charge can save lives. Sådan, når vi er klar til kamp. Jeg håber, det er det rigtige, det gør. Har vi højt? Vi har ham her. Jeg vil gerne vide, hvad han kan gøre. The provoker curses and spits at his enemy, forcing the character to attack him on his next turn, which is high armor. With his high armor, the provoker often takes little or no damage from the assault. Oh. While malice can be a difficult ability to learn, it's devastating in the right circumstances. The character who attacks a shieldbanger loses. Yeah, okay. Hvad har du så at give? The strong arm smashes into an enemy or ally. Ja, ja, det hvis okay, det har han egentlig, så vi kan godt proppe ham her. Vi prøver ham her i stedet for. Okay. Ja. Det er godt. God kamp. Lad os se, hvad vi løber ind i. Oh my god. Hvad er det? Det er den, der skyder. De er ikke stærke, selvfølgelig. Skal vi sætte på, han er stærk, ham der? Han er selvfølgelig stærk, men de er dit skyder. Ja. Og de er simpelthen overalt, hvis du ikke har bemærket det. Ja, det er rigtigt. Så jeg skal ligesom gøre klar på en hurtig and swift fight. Like this. Kan du se? Ja. That's not something I want to fight against. Nej, det er helt enig med dig. Og jeg vil gerne... Men vi bliver nødt til at sætte den her sammen. Hvis det ikke er obvious. Kan jeg bruge hans... Nej, det er ikke... Wait. Okay, det er sådan en firkantet ting. Så det er... Uff, jeg kan... Det vil ikke give nogen mening, så... Skal vi have den der ud af spillet først? Før... Ham her. Angreb skal gøre, at han skal bruge en tur på at gå rundt, så. Oh god, de skader meget lige pludselig. Nu stikker den af. Interessant. Ja, yeah, det kommer til at blive sjovt. Kan jeg vide hvorfor? Okay. Ligesom en gammel mand. Skal vi lige have fat i den der? No more armor. Han kan ikke gøre en skid. Hun bliver nok kommet til at blive såret, men Ja, hun overlever. Åh, deflect! Nu kan han promotes. To i skade. Hun er nede. Ja, hun er fordi, hun ikke har noget armor, ja, tænker jeg. Det er nok derfor. Åh, oh, yes. Står angriber ham lige nu. Så længe han ikke kan angribe ham der, så er det fint nok. Wait. Didn't that sound like a human voice? No. It sounded like a human voice. Daddy, you're in there. That is... interesting. Vi ved, de der ikke er mennesker, men... Ja, det er rigtigt. Hvad ved vi om dem der? That's just...
interesting. Hvad er det, vi kæmper imod lige nu? Sådan set. Helt rigtigt. Hvad er det, vi kæmper imod lige nu? Vi ved, det er en maskine. Eller... Ja, hvem styrer den, ikke? Ja... Godt spørgsmål, faktisk. Nu kan han promote det mindste, men... Så du tænker, der kunne være nogen inde i dem? Du ved, like Max på en måde? Ja, det er ikke godt at vide. Nu kan han promotes. Tænker jeg snart. This is fishy. Lidt mere fishy, end jeg vil have, det skal være. Han er altså død. Nu kan han promotes. Det er det, jeg gerne vil have, han skal gøre os. Ej, han løber også lige i frisken til den, ham der. You take a moment to survey the battlefield. The enemy is being pushed back all the way down. Tror du, vi kan tage en gang til? Vi er en nede, ikke? Vi er to nede. Har vi to nede? Vi har buskytteren og ham med skjoldet. Det er... Han har næsten ikke taget en skade. Vi skal passe på, fordi det er... Tør du? Tør vi? Tør vi? Jeg synes vi skal være der pullback. Det er bare min holdning. Jeg respekterer, hvis du har en anden. Jeg tror bare, det her det kan godt blive grimt. Så du ret, men vi har et fyldt horn med energi. Ja, det er rigtigt, men stadigvæk kun fire mand. Hvis der står 10 igen, altså... Den kan blive tæt, ikke? Vi kan snyde. Ej, så synes jeg, vi skal gå tilbage. Vi har, nu har vi en nede, jeg kan tage to nogle. Nede. Ja, to nede. Vi har to mand ude. Vi kan putte ind, hvis der er, vi skal krige. Vi har kun én mand, faktisk. Har vi to? Har vi ikke Bercy og han skadet? Nej, det var ham der, du tænker på ham. Ja. Bercy, ja, han er kun én, og så er der... Ja, der var, vi har to på én derude, ikke? Jeg synes, vi skal pull back. Det er bare min holdning. Og så ryk tættere på, hvis der er. Du tager... Det er kun buskytter og en lille ting der. Det kan vi godt klare. Ja, det var fint nok. Det kunne have været værre. Det kan vi godt klare. Skal vi knap ham der først? Ham havde jeg sgu ikke lige set. Så luk ham, tænker jeg. Godt se, ham havde jeg ikke lige set. Så går den vej. Han er moral er jo egentlig great nu, så nu får vi faktisk mere. Ja. Nu går de efter ham, kan vi tydeligt se, men han har masser af armor, så de kan ikke gøre noget. Rigtig ved ham. Desværre. Ham her vil jeg gerne dræbe hurtigt som muligt. Fordi han giver jo moral til andre. Han kan ikke gøre noget skade, fordi han har armor lige nu på. Åh, men han er ikke så god til at angribe mod armor. Wait, det er rigtigt. Active unit is full of full power. De står sådan lidt i en klump. Ja, de står lidt og... De ved ikke helt, hvad de vil gøre, så jeg rester dem lige op. Jeg så tænker, at for eksempel, vi kan knalde den der over, og så går den vej ned. Tænker jeg også. Ej, jeg ved, hvad de går efter. Ja, de går efter ham derovre. Sådan.
Alligevis er de let at dræbe. Ja. Han gør dog ikke en skid skade. Nej, det gør han nok ikke. Det er sgu for lidt. Ja. Men han har en masse armor selvfølgelig, så det er jo altid noget. De sætter sig ind i en dårlig position på grund af alt det armor vi har. Så kan de tage skaden heldigvis. Nu ryger han derovre. Højst sandsynligt. Jeg tager lige det sidste af hans armor væk. Fordi det eneste han gør, det er at stikke af. Oh Jesus. Ja. He's open. Ah, jeg kan ikke lige svare Lucas Chromoon lige nu. Prøv at gå lige ham her, så han ikke angriber andre. That sounds like a human voice. Så underligt. Heldigvis er det kun en, den kan gøre hele tiden på os. Tre skade den her gang. Gør næsten ingen skade. Human ser ud til at være meget hurtigere end Dredge dog. Deflect rigtig godt. Det er sgu. Så fik vi også lige ham ned. Men han er kun wounded, heldigvis. This guy doesn't have it so good. Nå, nogen skal være færdig ham der. En fejl for ham. Ej, det må man sige. Han har så meget armor. Ej! Armer allerede ham. Det gør det altså ikke den her gang, fordi Spearman ser ud til at have intet problem med at angribe for skrot. Vi mister kun én faktisk. Yee. And no valve. Tre skader. Ja, men no. Remords provoker. Det fine er den. Jeg... Det var fint nok, du tog den ekstra kamp. Jeg havde bare den der føling in my gut. Ja. Okay. What in the depths are these, you wonder, looking at the unusual dread slingers? Nobody knows. Without warning, a deranged and half-dead slag stumbles out of a brush, throwing itself off on the yucks attached to the treasure cart. Suiciders? Surprised, Varl pulls weapon, but not before the whole cart slides off slick rock and a sheer drop, stopped suddenly by a low growl. The enormous metal wagon dangles precariously off a cliff. From the end swings a confused yuck still tied to its reins. On top, the dredge hangs untied, keeping the whole thing from plummeting. Over the side. Så er der lige nu sker lige nu. Pull him in one hand white knuckle, the card, the other wrapped around a tree trunk. Det der sker, det er, der er sådan en dredge, der er hoppet op på sådan en joks, ikke? Den er lille en der. Ja, og den er ved at falde ud over klipperne. Og dredgen ser ud til at tage nogen med sig. Ja, og så Gunnulf, han har fat i den der vogn der, og jakken. Og så et, skal vi sige, tell Gunnulf to let go. Two, try to help Gunnulf haul the card back up. Three, try to knock the dredge off. Try to knock the dredge off. Og tell him to let go. Ellers så skal vi prøve at hjælpe Gunnulf med at holde den der. Hvis der er selvfølgelig en chance, at det hele lort ryger ned, så ryger vi med. Jeg tror bare, hvis vi... Jeg tror, Gunnulf han er i fare her. Så tell him to... Tell him to let go. Skal vi det? Altså, vi mister nogle af vores ting. Gør jeg synlig. My duty, he grunts. He doesn't budge. You wonder how much...
This responsibility defines his reason for living. The dredge has found some footing and is trying to clamber up over the cart. The tree cheats under the weight. So it knocked the dredge back. You come up with a fist side stone. It bounces off the dredge's hard armor with a thunk, just as Yuvin appears, huffing. The tree creaks under Gunnulf's grip and pulls from the ground. The whole collection of things suddenly disappear from sight. No! Cries the old barn. The cart plummets. Jeg smider lige. Jamen, ja. Jeg smider. Vi ved, hvad der kommer, vi ved, at vi klarer det. Jeg undskylder virkelig meget dem, der ser det her, at vi snyder så meget. Men altså, nogle gange, så tænker jeg sådan lidt the logic i det her spil. For eksempel lige før, at vi... Ja... Ja, vi skal jo bare ind og kæmpe. Men hvad jeg mener... Den brød jo at tvinge os til at angribe looten hele tiden. Og når den, i en anden situation, hvor vi skulle redde ham der med det andet skjold, der sned vi også rigtig meget. På grund af, at hver eneste gang vi gjorde et eller andet, så skete der irrationelle ting, der gjorde, at han døde lige meget hvad? Ja, men det er nej, men det er rigtigt, men jeg tænker, det er jo det der med at tage, hvad skal man sige, deres valgene, ja, og så også måske også tænke, hvad vil de gøre? Ja, vi tog fast sådan med, ikke? Ja, vi tog ham med. I stedet for ham her. Ja.